brøkregning i oversigtsform, hvis man vil have det meget kort fortalt. Jeg vil starte med, hvordan gør man, hvis man vil plusse eller minus 2 brøker? Vi har altså 2 brøker, der skal i det her tilfælde lægges sammen, men det er ligegyldigt, om de skal lægges sammen eller trækkes fra hinanden. Det første, man skal gøre, det er at sætte på fælles brøkstreg. Og hvordan gør man det? Jo, man finder et eller andet tal, der går op i både 4 og i 10. Man kigger altså her for neden på nævneren, og det er 20. 4 går 5 gange op i 20, så den her brøk, den forlænges med 5. Og den her brøk, den forlænges med 2, fordi der skal komme til at stå 20. Her står altså 25 divideret med 5 gange 4, det er 20, plus 3 gange 2, det er 6. Og her kommer også til at stå 20. 2 gange 10 er 20. Nu kan vi sætte på fælles brøkstreg, og det gør man simpelthen ved bare så at sige 25 plus 6, 20. Og så kan man lægge de 2 tal sammen op for oven. 25 plus 6, det er 31, 20. Det er resultatet, så start med at finde en fælles nævner, sæt på fælles brøkstreg, og så regn ud. Se, nu har jeg faktisk dækket nogle af de andre heroppe, fordi nu har jeg dækket det at sætte på fælles brøkstreg. Det skal man mestre. Jeg har også snakket om det her med at forlænge en brøk. Det var det, jeg gjorde her, da jeg havde fundet ud af, at 20 var vores fællesnævner. Så forlængede jeg den første brøk her. Den forlængede jeg med 5 ved at gange med 5, både for oven og for neden i tæller og nævner. Og den her brøk forlængede jeg med 2 ved at gange med 2 for oven og for neden. Så jeg har allerede fortalt om at forlænge og sætte på fælles brøkstreg. Det næste, det er, hvordan ganger man 2 brøker med hinanden? Man ganger tæller med tæller og nævner med nævner. Lad os se på et eksempel. Man har 2 brøker, der skal ganges med hinanden. Tæller med tæller, det vil sige top med top, det er 4 gange 5, det er 20. Og nævner med nævner, 3 gange 7, det er 21. Så det giver altså 20 21. Man kunne jo også komme ud for, at det ikke lige er 2 brøker, der skal ganges med hinanden, men altså et helt tal og en brøk. Hvad gør man så? Jo, så skal man huske, at 5 kan sådan set også skrives som 5 enedele, men alt i alt, så ganger man altså heroppe i tælleren, så 5-tallet kommer altså til at komme med herop. Jeg kunne lige så godt have skrevet 5 gange 2, det ville måske være pænere, men 2 gange 5, det er jo altså så lige med 10 tredjedele. Hvad skal man gøre, når man skal dividere 2 brøker med hinanden? Så skal man gange med den omvendte. Man har 2 brøker, og de 2 brøker, de skal divideres med hinanden. Men så står der altså, at man skal gange, så man skal faktisk lave det om til et gangestykke. Så jeg siger 3/7, og jeg laver det om til et gangestykke, men man skulle altså gange med den omvendte. Den omvendte, det betyder, at de 2 skal man bare bytte om, så der kommer altså til at stå 5 enedele. Og så skal man bare gange, ligesom heroppe, gange tæller med tæller og nævner med nævner. 3 gange 5, det er 15, og 7 gange 1, det er 7. Så resultatet er 15/7. Men man kunne jo ligesom med gange også risikere, at man ikke har 2 brøker, der skal divideres med hinanden, men altså en brøk og et helt tal, der skal divideres. Så skal man huske på, at det her 5-tal, det ryger bare ned i nævneren, så der kommer altså til at stå 10 tredjedele, og så forlænger man bare den der, og så skriver man gange 5. Man kan prøve at lave det der om til det, der hedder 5 enedele, og så kan man bare bruge den regel heroppe. Men husk, at når der står divideret med et helt tal 5, så ryger det bare herned i nævneren. Den eneste, jeg ikke har omtalt nu, det er det her med at forkorte en brøk. For eksempel den her 9/21, den ser faktisk ikke så pæn ud, fordi den kan faktisk forkortes. Og det man gør, det er, at man finder en fælles divisor, altså noget, som både går op i 9 og som går op i 21. Og det ved jeg, det kunne være 3. For 3 går 3 gange op i 9, og 3 går 7 gange op i 21. Det jeg simpelthen har gjort, det er at sige 9 divideret med 3 og 21 divideret med 3.
og så får jeg altså 3/7. Det er de brøkregler, der findes. Mestrer man dem, så kan man regne alle brøkstykker